Falck er meget synlig i gadebilledet, fordi vores røde biler og vores gule biler lyser rigtig godt op. Og derfor forventer man også, at en Falck-bil kører pænt, fordi man holder øje med den. Man ved, at det er kompetente mennesker, der sidder i bilen. Så derfor går vi rigtig meget ud af, at vores reddere kører efter færdselsreglerne og også personlige egenskaber, de skal have for at være en god chauffør. Vi har i Falck haft mange kampagner vedrørende trafiksikkerhed over mange år. Noget af det sidste, vi startede på, det er at prøve at køre det sammen med køre grønt, altså prøve at spare noget brændstof. Men det ligger så tæt op ad hinanden, det at køre sikkert og spare brændstof, så derfor har vi slået det sammen i en kampagne, vi kalder Køre Grønt i Falck. Ved at arbejde med trafiksikkerheden har vi opnået nogle gode resultater. Over en periode på et år har vi nedbragt antallet af sikkerhedshændelser med omkring 25%. Hvis man måler på brændstofforbruget, så er det samtidig dalet med omkring 7-8%. Og så bruger vi Sirius som et ledelsesværktøj, der består af noget teknisk udstyr, man installerer i køretøj, som måler på den måde, han kører på. Og samtidig er det værktøjet, som lederen derhjemme kan bruge til at danne en chaufførprofil på den enkelte redder og lave noget sammenligning mellem sine reddere, således at han kan bruge det til mus-samtaler og andet. Sirius giver os nogle vigtige informationer omkring, hvordan vores medarbejdere kører i Falckes køretøjer. Og den viden kan vi bruge dels i forhold til økonomi, også i forhold til måske valg af køretøjer, og også i forhold til kommunikation med vores medarbejdere. Vi har rigtig mange dygtige chauffører, som kan være med til at bibringe kollegaer med god viden. Så dem, der har nogle uvaner, som der måske kan kigges på, jamen der er Sirius et utroligt vigtigt værktøj til at få synliggjort de uvaner, som vi så kan arbejde med. Når jeg møder ind på vagt, så går jeg ned til bilen. Jeg starter med at kigge, at alle ting de er der, som de skal være i bilen. Det vil sige, at jeg tænder for blinkene, så de virker, blinklys, tjekker bremser, spejle, går en tur rundt om bilen og sørger for, at alt er, som det skal være. Så tjekker jeg ind med den her nøgle på systemet derinde, så begynder den at blinke, og det vil sige, at alt kørsel fremover, det bliver registreret i mit navn. Efter hver måned får vi tilsendt en rapport i forbindelse med Sirius, hvor vi kan se, hvordan vi kører. Der står på, hvordan hvorledes vores kørsel har været, omkring opbremsninger, højre sving, venstre sving, acceleration, både med udrykning, men også uden udrykning, når vi kører almindeligt. Der går selvfølgelig også en del sport i det blandt os kollegaer, når vi får de her tilbage om, hvem der kører bedst og hvor man ligger henne. Så der kommer en indbyrdes kamp, lidt ubevidst, kan man sige. Det, som jeg vil anbefale andre virksomheder at gøre, når de skal kommunikere trafiksikkerhed i virksomheden, er at gøre det på et naturligt plan. Det er vigtigt, at det er noget, medarbejderne forstår, således at de kan bruge de her gode råd i deres hverdag. Falck gør rigtig meget for min sikkerhed, og det er også med til at gøre mig selv mere sikkert, så jeg sørger for at komme hjem til min familie.